Så er du kommet her i dag, at vi skal finde ud af lidt sammen. Hjælp dig lidt. Kan du starte med at fortælle mig, hvorfor du er her i dag? Helt roligt. Du kan jo være helt tryg her. Det er jo derfor, jeg er her. Vi er her for at finde ud af det samme. Clara, vi prøver noget andet. Synes, du skal lukke dine øjne. Læn dig lidt tilbage. Tag en dyb indånding. Og fortæl mig lidt om, hvad du ser. Gerne åbne øjnene igen. Ikke? Ja. Undskyld. Du skal da ikke undskylde, Clara. Det er jo derfor, vi er her. Jeg er her jo bare for at hjælpe. Vi finder ud af det sammen. Din mor har fortalt mig, at du plejede at være sådan åben og imødekommende. Og du var rigtig glad. Hvorfor er du ikke glad mere? Kan vi måske lige snakke sammen? Det tager bare 2 minutter. Det bliver tid. Okay. Skal vi sidde her? Ja. Altså, det er lidt svært. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal starte det her. Hvad er der galt med dig? Du opfører dig mærkeligt. Du er slet ikke dig selv. Jeg kan ikke genkende dig længere. Du har opført dig sådan her i så lang tid nu. Ja. Kan du ikke bare fortælle mig, hvad der er galt? Jamen, jeg... Kan du ikke bare fortælle mig, hvad der er galt? Hallo. Hvad er der med dig? Clara? Så. Alt er okay. Fortæl mig lidt om, hvad der sker. Hvilke billeder ser du ind i dit hoved? Så. Alt er jo okay. Alt er okay. Clara, jeg er ked af det, men tiden er gået for i dag. Og jeg har en anden patient, der venter, men jeg vil blive meget glad, hvis du har lyst til at komme igen. Og det er helt okay, at man ikke lige er klar første gang. Tingene kommer ikke fra dag. Kom, så ses vi igen næste gang. Ja, hallo? Er det psykiatrisk afdeling? Ja, hej. Det er speciallæge inden for skizofreni, Lene Møller Thomsen. Jeg ringer vedrørende en patient, Clara Gregersen, hvor vi
muligvis har en meget klar diagnose på skizofreni.